Det her det er min synopsis om dansk økonomi, og jeg har opstillet problemformuleringen, hvordan vil den danske økonomi udvikle sig i den nærmeste fremtid. Og for at besvare det har jeg opstillet følgende underspørgsmål. Hvordan ser den danske økonomiske situation ud nu? Hvordan skal man fra politisk side søge at stimulere den økonomiske fremgang? Og er den danske økonomi finanspolitisk holdbar? Og den første del konklusion, der har jeg besvaret, at det er meget svært at udtale sig om præcis, hvor i konjunkturforløbet, at en økonomi befinder sig. Man kan sagtens udtale sig i, hvorvidt man har vækst eller ej, dog så eksisterer der inden for konjunkturcyklerne også det, man kalder henholdsvis falske bunde og toppe. Den vækst, man observerer, kan sagtens bare være en falsk top, hvorved man i en recession vil opleve sådan en meget kort opsving, hvorefter man vil opleve tilbagegang. Og derved er spørgsmålet så, om den vækst, vi har oplevet i Danmark her for nylig, om det var sådan et afdæmpet opsving, eller om det er et reelt opsving. Og i artiklen Konkurrerende virkeligheder, der fremgår det, at regeringen mener, at det er et afdæmpet opsving, som dog vil tage til i de kommende år. Og det understøttes blandt andet af det stigende boligsalg, som er meget konjunkturfølsomt og derved kan bruges som temperaturmåler på konjunkturerne. At opsvinget vil fortsætte, det understøtter Morten Østergaard blandt andet med forbrugertilliden, som er højere end de foregående kriser, hvilket ifølge ham fungerer som grobund til stigningen i såvel privatforbrug som erhvervsinvesteringer. Derved så etableres det her fundamentalt indenrigs efterspørgsel. Herigennem så vil hjemmemarkedet altså også udbygges, hvilket ifølge Porters diamant er væsentligt for en virksomheds institutionelle konkurrenceevne, hvilket yderligere er essentielt, hvis det kommende opsving vil være eksportdrevet, som regeringen påpeger. Dog er der også mange herunder diverse banker, som forholder sig meget kritisk til dette såkaldte eksportdrevne opsving, som ifølge regeringen er lige om hjørnet. Hertil påpeges blandt andet, at 2/3 af den danske eksport den er knyttet til Europa, som i øjeblikket lider under enorm lav vækst. Hertil så påpeges blandt andet også spekulationerne om henholdsvis privat forbrug og investeringer, i det disse ifølge kritikere vil falde, når befolkningen indser, at den danske økonomi ikke er på rand af den her højkonjunktur. Til det kan knyttes, at privatforbruget ifølge Tore Stramer fra Nykredit ikke vil stige så voldsomt de følgende år, grundet befolkningens store gæld, som skal nedbringes. Modsat ses dog også en enorm lav rente, som vil stimulere en grobund for en forøget privatforbrug. Vi er altså på nuværende tidspunkt et spinkelt opsving. Spørgsmålet er så bare, om væksten fortsætter, eller om den stagnerer. Så hvis vi kigger på anden delkonklusion, så er et af de overordnede spørgsmål først og fremmest, hvorvidt man overhovedet skal blande sig i økonomien. De neoklassiske økonomer vil hæfte sig ved, at økonomien er selvregulerende, i det markedsmekanismen vil sikre ligevægt i økonomien på lang sigt. Herunder hører blandt andet monetarister, hvis typiske økonomiske mål vil være at være prisstabilitet gennem en jævn og lav inflation. Omvendt vil keynesianere gå ind for en aktiv finanspolitik, i det økonomien ifølge dem kan komme i så dyb krise, at man er tvunget til at skabe en kunstig efterspørgsel. Blandt dem, som går ind for en aktiv brug af finanspolitikken, er der stor uenighed om, hvornår man skal føre henholdsvis den kontraktive og ekspansive finanspolitik, altså hvornår man skal gribe ind og ændre. Lars Rohde foreslår, at man allerede strammer finanspolitikken her de kommende år for at sikre, at der ikke sker en overophedning på arbejdsmarkedet.
Ifølge Stine Boesian, som er cheføkonom i Danske Bank, vil en opstramning på nuværende tidspunkt med den enormt lave vækst, vi har, dog føre til, at økonomien stagnerer. Som allerede nævnt forventer regeringen, at den kommende vækst vil være eksportdrevet. Hertil skal man lægge mærke til, at den danske økonomi med globaliseringen er blevet meget mere åben, og derved, som regeringen også påpeger, afhænger af den globale økonomi. I den forbindelse skal man blandt andet lægge mærke til ECB's stimulering af den europæiske økonomi, som har gjort, at renten er faldet. Her skal man selvfølgelig også bemærke, at den danske fastkurspolitik, som gør, at den danske krone er bundet til en anden valuta i form af euroen. Og gennem den her stimulation, så svækkes euroen og derved også kronen, altså hvorigennem konkurrenceevnen i forhold til udlandet forbedres samt eksporten øges. Og hvis vi kigger på tredje del konklusionen, så ser vi, at ifølge Torben M. Andersen er mange af de nødvendige skridt allerede taget med hensyn til at forbedre den danske økonomi. Det afspejles ifølge Bjarne Corydon så også i en enorm tillid til den danske økonomi, hvilket blandt andet afspejles i Danmarks høje ratings. Eller høje rating. Og i forhold til landets finanspolitiske holdbarhed, skal der også bemærkes, at Danmark er et af de få lande, som ikke skal bekymre sig om at overstige OECD's krav for 2030 om et gældsloft på 30% af BNP. Dog kan det blive et enormt problem for Danmark at overholde EU's finansielle mål om et maksimalt underskud på det offentlige regnskab på 0,5% af BNP. I artiklen Dansk økonomi er bedst, men ikke optimalt rustet, påpeges denne hængekøjsproblematik særligt. Man har ganske simpelt undgået besparelser, hvorved problemet og den tilhørende ekstra arbejdsbyrde, den blot vil blive skudt videre til næste generation. Og det er særligt problematisk grundet befolkningens demografi med en voksende ældrebyrde og tilhørende overførselsindkomster og færre i den erhvervsdygtige alder, så bliver belastningen på de få, som er på arbejdsmarkedet, altså bare større. Man vil altså heller ikke længere kunne fastholde det samme høje velfærdsniveau, som ellers er noget af det, der kendetegner den danske velfærdsmodel. Vi kan altså konkludere, at den danske økonomi kan bevæge sig i flere veje. Vi kan få et vedvarende opsving, eller også kan den nuværende vækst ophøre helt. Hvilken vej økonomien går afhænger af såvel forbrugertilliden, privatforbruget og investeringerne, udviklingen af den globale økonomi, herunder særligt den europæiske, de eventuelle finanspolitiske opstramninger, som bliver lavet, samt om der bliver strammet op på det offentlige regnskab. Der er altså alle de her mindre faktorer, som indgriber på økonomien, og som så til sammen vil afgøre, hvilken vej økonomien den går. Og indtil videre ser det ud til, at den danske økonomi den er i bedring, og at vi de næste år kan forvente vækst. Måske ikke så meget vækst, men nogen vækst. Mens at der på længere sigt fortsat er store udfordringer netop knyttet til landets demografi.